Hvad er dine forventninger til Stjerne for en aften? Det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg har ikke store forventninger til Stjerne. Svaner har stor symbolværdi. Knopsvanen er nu udnævnt til Danmarks nationalfugl, og svaner bruges som symbol for de nordiske lande, ligesom de har lagt navn til miljømærket Svanen. En enkelt af dem blev verdensberømt som den grimme ælling, der blev til en smuk svane. I øvrigt kaldes svanens unger blot for svaneunger, selvom hjemmestrækkede benævnelser som f.eks. svælling kan forekomme. I modsætning til 97% af fuglearter er hansvanen udstyret med en penis. Jeg tror, man kan vinde, når det er så godt et felt. Så faktisk så forventer jeg ingenting af mig selv. Jeg regner stærkt med, at jeg kommer i chok. Jeg håber faktisk næsten på at komme i chok. Fordi at så har jeg ikke skuffet nogen. Der er ikke nogen forventninger til mig. Men jeg har heller ikke gjort nogen glade. Så det skulle jeg måske have tænkt over.